turen hjem. Sætter ind på YouTube. Turen går til Jens Vanningsvej, ligesom det der. Turen går til Spanien, altså der. Turen går til Jens Vanningsvej. Nu, lige øjeblikket kører vi forbi Børnehaven. Hun kommer bare ind. Børnehaven, som hedder Hele Hav. Det er fedt. I nummer 37. Og så vil I opdage, at vi kommer forbi en vej, som hedder Kaktusvej. Ja, vi må ikke snakke om vejene. Hallo, vi sætter den ind på YouTube. Philip, kør lige ud her. Og her er vi så i det gamle havehus. I think. Philip, vi kører forbi deres Og hvis snusik. ikke i nogen af husene er der en lille trampolin. Do you like it? Yes, I like it. I like it also. But I can't stop. Og så står lige. Philip, vi kører lige ud. Lad os tjekke, om Frida har en lus. Øj, der er stadig rødt. Ramler, prøv lige at kigge på mig. Vent lidt. Prøv lige at kigge på min ringklokke. Og se, hvad for en du siger. Hej. Is it still red? No. Come on. Vi ses, venner. Au. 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 Sådan. Hej! Hvem var det? Hej. Hvem var det? Hej, Lea. Det er Jeepers in the house. You. Woohoo. Frida bag Jappe. Kører den her vej. But this way is just Ej. I miss Lea. Loser. Do you miss Lea? Yes. I miss her also. What? He's coming. Det er ved at knække sammen. Oh, she's not coming. We gotta meet her again. Lea. Totalt rådne cykler, der er. Det er Marys! På den der cykel, så er der sådan 1998 tal. Ikke fordi tallet er noget andet, men der er Edens grimme bil. Det var også et eller andet på scene på. Ej, der er masser af knurrer. Film deres nummerplade. Så ender det lidt. Her er filmen lovligt forkert. De 3 piger, der kører her. Kører for Hellerup og Bælt. Der er skraldebilen. Kan du se, hvor Nikos kom brudt? Nå ja. Ej, nu tager jeg altså ikke så på en bil. Det gør du bare, hvis jeg. Nej. Det vil bare ikke gøre det ikke selv på film. Nej. Vi sætter bare ind på YouTube. Vi siger ikke, hvad. Godt til Jens Vanningsvej. Number 49. Fridas racercykel. Leas racercykel. Yeah. It don't matter if you black or white. Men det cykel, den er sort. Og der kører vi igen. Nummerplader. I'm not afraid. Take a step. Everybody. Og den her bil frem. Take a look this together. Through the door. Wherever weather. Cold and warm. She's not alone. Sej bil. Hej, Lea. Jeg skal bare her, der bor jeg. Hej, Frida. Og så sluttede cykelturen hjem.